Hej, mit navn er Dina Fie Lorentzen. Lige nu der går jeg på Performing Arts School i Göteborg i Sverige, som er en musicaluddannelse, som jeg kom ind på i foråret og har gået på et halvt år nu. Det er super fedt. Vi har rigtig meget dans, og vi har rigtig meget teater, vi har sang og kor og musikteori og altså en masse forskellige fag. Vi kommer til at have akrobatik, og vi lærer breakdance, og jeg føler mig rigtig godt tilpas der, og føler mig rigtig godt med, fordi jeg kommer herfra og har så meget teaterviden, at det er bare at komme videre og altså lære endnu mere. Jeg synes, man skal gå på musicalholdet, hvis man har lyst til at søge en musicalskole. Det er den perfekte forberedelse til de her optagelsesprøver, som jo ligger i foråret. Vi havde nogle enormt fede lærere, som virkelig kunne skubbe os og virkelig pressede os til det yderste. Så man fik, selvom det var så kort tid, vi var her en måneds tid, så fik man så meget med i bagagen, at man var ordentligt forberedt til de optagelsesprøver, man skulle til. Så jeg har haft nogle fede prøver, også selvom nogle af dem er gået totalt galt, og jeg har lignet en elefant i et danselokale, så er jeg alligevel blevet taget til samtale, fordi jeg har haft en udstråling, der har sagt, at jeg hviler i mig selv, og at jeg ved godt, det ser dumt ud, men jeg er ligeglad. Man får dans af nogle af de fedeste danselærer. Og det var simpelthen så udfordrende, og vi blev tæsket hver dag, og vi fik en masse teknik med os på så kort tid. Så havde vi masterclasses med Lise Nes i sang, hvor vi fik en masse fede tips med, og hun arbejdede med vores auditionsange. Thomas Høj i sang, hvor han også var inde og øve med os, eller noget kor. Og vi havde noget musikteori, som jo er en del af prøverne, i hvert fald på musicalakademiet. Så man blev bare klædt rigtig meget på til det her. Og til sidst, men ikke mindst, så havde vi jo selvfølgelig arbejdet med vores tekst, de tekster, vi gik op i. Så da vi var færdige efter en måned, som gik sådan her, jamen, så var vi klar til at gå til de her prøver på musicalakademiet, og i Sverige, og i London, eller i Tyskland, eller hvor man nu søgte. Og for mange af os er det gået rigtig, rigtig godt.